What is up, boys? Velkommen tilbage til endnu mere Kongerne af Premier League. Jeg ved ikke, hvad det der gik ud på. Har du, ligesom jeg, også en lille penge? Så kan du købe billige og sikre FIFA 23 coins på fifacoin.com. Der er link til hjemmesiden i beskrivelsen. Husk at bruge rabatkoden Krause for at få 5% rabat. Alle køb er på eget ansvar. Men det er, mine damer og herrer, det er ved at være vejs ende, vi er nødt til i Champions League. Skulle til at sige det, fordi der kommer Champions League frem på skærmen. Men vi er også ved at være færdige med sæsonen generelt. Prøv lige at tjekke det her engang, bro. Det er crazy, det her. Så som I kan se, vi ligger et point bag Manchester City. 31 kampe spillet. Der er kun 7 kampe tilbage. Alle kampe er absolut must win lige nu, fordi det er så utroligt tæt. Og vi kan se, den allerførste, vi står for, det er altså Leicester. Så lad os ikke spille noget tid. Lad os bare komme ind og få sat en holdopstilling. Og vi sætter op på følgende ud, mine damer og herrer. Vi kører altså med Mendy på kassen. Vi kører Reece James, Koulibaly, Kimpembe og Chilwell nede i forsvaret. Så kører vi Kovacic, Kante, Havertz på midtbanen. Og selvfølgelig op foran, det er Dembélé, Sterling og Ronaldo. Det er smukt. Det er faktisk virkelig godt spillet. Lad os bare prøve afslutningen. Ja, det er det endte med at blive rimelig farligt. Ja tak, lige præcis. Godt spillet her, Kai Havertz. Med højre benet kan han gøre det til 1-0. Det gør han i hvert fald. Kom nu, man. Fantastisk start, vi får her, Havertz. Løb ud til Chelsea-fansene. Tag ham op til hovedet. Og skulle lige tage kysse ham. Jeg kunne se det på ham. De skulle lige tage snæven anden i gulvet. Det gjorde det dog ikke. Fair play for det. Der er ikke offside der, eller hvad? Det er der sgu ikke. Oh my god, var det godt spillet. Leicester set the fuck down, bro. Det er som at se Newcastle mod Leicester her den anden dag, man. Hold kæft, det går stærkt der. Det går så stærkt, der selv troede, der var fucking offside. Det skal jeg altså lige have igen i langsomt den der. Nu et offspil. Bum, bum, bum. Hurtigt frem og tilbage. Stille og roligt. Næsten første gang lige her udover. Har også lige brugt et ekstra touch, men udover det. Fantastisk opspillere. Ronaldo, ja, letteste job i verden. Dem der, dem brænder han ikke. Ja tak, den tager vi da. Hvem har vi her? Dembélé. Kovacic. Hvorfor ikke bare prøve den? Ja, okay. Færd nok for at lige teste keeps engang. Jørgens Bakke efterfølgende. Sidste mulighed, inden der fløjtes til pause. Oh my days, det er blevet farligt. Holy shit. Kan vi få den igen? Sterling. Afslutningen. Og så rører den væk og bliver skudt op. Ja. Yeah. 2-0 ved pausen her. Fuldstændig styr på Leicester. Ja, lækkert at se. Ja, lige præcis. Godt spil det her faktisk, Havertz. Det er faktisk en knaldhamrende god mulighed der. Og der skal være 3-0 der. Lukkes. Men stadigvæk en teamspil. Godt at se, at vi fortsætter det andet halvleg. Skal lige have lavet nogle udskiftninger her, og den er obvious. Vi skal bare køre det rundt det her. Spare lidt på spillerne. Det er et tæt program, vi kører ind i her til sidst i slutspurten. Så vi skal sørge for at holde alle spillere 100% klar. Hvad kan vi ellers gøre her? Kovacic, eller hvad hedder det? Zakaria kommer i stedet. Kovacic, Mount i stedet for Havertz. Gakpo i stedet for Sterling. Ja, lad os køre Dumfries i stedet for Reece James og Auba i stedet for CR7. Okay, det er faktisk godt lavet. Oh my days. Ud af ingenting lige pludselig. Så bliver man lige med om, vi kun fører 2-0 her faktisk. Det er en solid redning af Mendy. Det er faktisk frækt nok spillet det der. Den er med en bilen. Ja, en semi-mulighed, I guess. Sidste mulighed, hvem har vi der? Mason Mount. Hvad fuck var det, bro? Det ligner bare sådan løb ind i bolden. Jeg skulle bare sparke til den, men ved du hvad, vi vinder 2-0 her. Det havde ikke en stor betydning. Lækker sejr, og sten sikker sejr, lad os be real. Leicester havde en enkelt mulighed, som kom sent i kampen. Udover det, så havde vi styr på dem fra start til slut. Så det her, det var bare en, stille og roligt pligtsejr, som man vil kalde dem. Det lyder meget overlænt, men det var det. Og så læg lige mærke til det her engang, bro. City så ud til at smide point. Hvis vi sådan kunne få lov til at gå op i. Ja, her. De spillede det mod Forest. Mod Forest, dude. Okay. Det er interessant det her. Et point foran er vi lige pludselig nu. Nu ligger det i vores hænder det her med 6 kampe tilbage. Spurs er måske et lille hold, der også kan lave snigeren. Man ved aldrig selvfølgelig, men okay, det bliver alt for tæt. Jeg kan seriøst ikke holde til det her.
Jeg sliver lige en gang på vores kalender, fordi vi har to kampe nu i den her episode her. Og vi har altså Crystal Palace og Wolves. Ikke det sværeste, men grunden til at sige, læg mærke til ugen efter. PSG først og fremmest, Champions League semifinale, første kamp, og så har vi altså Manchester City. Hvis vi vinder den kamp, det er jo kampen om mesterskabet. Vi kan sætte City fuldstændig af i den kamp, hvis vi vinder. Det kommer til at blive spændende. Og i samme fucking... Altså ugen efter er det returopgøret mod PSG. Det vil sige, altså som det ser ud lige nu, i næste episode skal vi videre spille to gange mod PSG og en gang mod City. Holy fuck, det bliver sindssygt. Men for nu skal vi fokusere på Palace. Og fokusere på Palace, det vil vi i den grad gøre. Vi prøver med, hvad der er en lidt satset opstilling, vil nogen måske sige, og hvorfor det kan I se her. Vi kører altså med Mendy på kassen. Vi kører i forsvaret Dumfries, Thiago Silva, Fofana og Cucurella indtil videre. 4 ud af 4 markspillere, der er reserver. Vi fortsætter faktisk, vi kører Zakaria, reservespiller, vi kører Gallagher, reservespiller, Fekir, reservespiller har han været lige siden sin skade, Dembélé kører vi selvfølgelig, han spiller den nærmest eneste fucking kamp for os. Så har vi så Aubameyang, var det jeg prøvede på at sige igen, en reservespiller, så har vi altså Cody Gakpo, altså så reservespækket er det i den grad. Jeg håber dog på, det er stærkt nok hold, og det burde det også være til at slå Palace, men vi kommer så til at spille højdepunkter i den her kamp. Det er faktisk en god bold, det der. Frem i banen, fuck. Kukureya. Kan ikke få lukket ned. Det er godt spillet. Oh my god, det er godt spillet. Please. Væk med bolden. Jesus Christ. Okay, det var meget farligt. Gak på. Come on. Vi har den nu. Får den her gak på. Vender rundt. God afslutning der. Kom ind. Vi har et sololøb her. Gak på. God mulighed her faktisk. Vi skal have en Aubameyang med. Hvis vi kan. Han kommer her. Ind i banen. Det er godt træk det der. Og Aubameyang afslutningen, den er for svag. Den er for svag. Kontramulighed her til os. 88 minutter. Det er sidste mulighed det her. Conor Gallagher. Og Aubameyang. Vi har bolden her. Og Aubameyang kommer bolden her. Der er ikke offside. Please. Oh my god, Aubameyang. Det var fucking mulighed. Det var fucking muligheden, boys. Fuck. Se ikke, hvor det er dårligt, det der. Det er så fucking elendigt af mig. Jeg har alle chancer i hele verden. For luk den kamp der, vi får det bare ikke gjort. Og det skal bare ikke ske. Jeg ved jo, at det var mit eget valg at spille højdepunkter. Men det er egentlig bare fordi, jeg gerne mixte det lidt op her. Kunne selvfølgelig bare have spillet kampen selv og har afgjort det fra start af. Men vi har muligheden her. Faktum er, at vi har mulighederne til at tage 3 point her. Fuck, det er frustrerende, mand. Anyways, we back again. Vi har Wolves. Så hvad er den tredje og sidste kamp i den episode her? Vi skal bounce back her, også fordi City fik sejren, så de har overtaget førstepladsen igen. Det flyver frem og tilbage her. Det er ualmindeligt spændende. Men vi er altså også tilbage igen med absolut stærkeste holdopstilling. Vi kører igen selvfølgelig, men de er på kassen. Reece James, Koulibaly, Kimpembe og Chilwell nede i forsvaret. Kanté, Kovacic, Havertz på midtbanen, Sterling, Ronaldo, Dembélé op foran. Og prøv at høre. No excuses, der skal 3 point på tavlen her. Det er godt lavet, Ronaldo. Kommer fri her, og ja, faktisk en mod Keeps. Afslutningen. Meget farligt. Det er godt lavet. Oh my god. Fucking godt, de var tæt på. Fuck, de var tæt på at gå der. Holy. Det går ned. Oh my days. De spiller godt, Wolves. De spiller godt. Tak. Få den væk. Bro, få den nu væk. Oh my god. Det er også en skudvindende kamp her. Og Wolves kører rundt lige nu. Det er så godt lavet det der. Oh my god, come on Sterling. 1 mod 1 mod José Sarr. Vi fucking gør det til 1-0, bro. Kom nu, mand. Det er piv
hamrende ufortjent lige pt. Wolves har virkelig siden jeg spillede en halv time, har de bare siddet på den fuldstændig. Har været på vores felt konstant troet, har haft kæmpe chancer oven i købet, men så sætter Dembélé altså bare fart, løber bare derudad. De kan ikke fange ham, stikker den til Raheem Sterling, som banker den op i kronen og gjorde det. Aubameyang ikke kunne formå at gøre mod Palace førmand den her gang. Der står den altså ikke fejl. 1-0 til os, og der bliver nok også fløjtet af. Mere eller mindre lige så snart, der bliver sparket til halvleg, eller hvad hedder det, lige snart bolden bliver givet op, hedder det. Og ja, 1-0 står den altså her. Fantastisk afslutning på første halvleg her. Åh, det er godt spil. Oh my god, de bliver ved med at presse på Wolves her, mand. Okay, Ronaldo. Fair play. Godt forsøg ud fra ham. Lad os lige lave nogle udskiftninger her. Bare lige for at få nogle friske ben ind. Det bliver en Zakaria i stedet for Kovacic. Mount i stedet for Havertz. Og Gakpo i stedet for Sterling. God bold det der. Cody Gakpo. Come on, man. Skal der lukkes og slukkes her? Gakpo. Udenom keeps. Udenom keeps. Vi fucking gør det. Kom nu, man. What a golazo. Og så er der lukket, også lukket her, og jeg laver ikke engang sjov, altså jeg har virkelig mange naver i den her kamp her, generelt bare lige pt, fordi det, altså, det er hver eneste kamp, der bare gælder nu, det må ikke gå galt det her, at få sådan et mål, der lukker kampen, er ualmindelig vigtigt, og så kan vi altså også lige få lavet de to sidste udskiftninger, og lad os da bare få en... Lad os få en Aubameyang ind i stedet for Ronaldo. Og ved du hvad, vi skifter også lige en Dumfries ind i stedet for Dembélé. Det kan vi også lige. Åh, det er godt spillet. Hvor er det smukt spillet, det der Zakaria. Og så står det 3-0. Det gjorde det simpelthen ikke. Det gjorde det simpelthen ikke. Nej, okay. Og med det, mine damer og herrer, så bliver der også fløjtet af. 2-0 vinder vi her, ligesom vi gjorde det mod Leicester i første kamp. Og en knap lige så dominerende præcision, vil jeg sige. Mod Leicester, der havde vi fuldstændig styr på dem her. Ja, jeg ved ikke, statsene siger egentlig, ja, altså expected goals siger det meste måske. Wolves havde få chancer, men det var nogle kæmpe chancer. Men vi tager det 3 point mere på kontoen, og ja, det er spændende at se nu. Spændende at se, hvordan det gik i City-kampen i hvert fald. Okay, vi kan se det her, de har faktisk ikke spillet deres kamp endnu, City, og jeg ved ikke lige hvorfor. De mangler en kamp, men jeg kan ikke se, at de lige har... Ja, der står ikke, at de har nogen sådan på menuen. Udover os, som er den næste Premier League-kamp. Inden selvfølgelig, at vi lige har mødt PSG først. Så ja, som jeg sagde før, det var 3 stille og rolige kampe her. Det var stilheden først om, fordi i næste episode, boys and girls, der går det altså fucking ned. Som vi lige, det var så ikke det, vi skulle ind på. Det er vi gerne ind på kalenderen en gang, hvis jeg kunne få lov til det. There we go. Igen, tag lige kig på det. Vi har PSG i første kamp, hvad hedder det, i Champions League semifinalen, så har vi altså en helt stor afgørende kamp mod City. Hvis vi taber den, så ser det meget, meget usandsynligt ud, at vi vinder ligaen, og så har vi altså også returopgøret. De tre kampe, alle tre kampe, der spilles i næste episode, så det bliver meget spændende, men for nu, med dem her, var det altså alt for den her episode, så ja, yeah, spændende bliver det. Håber I ser frem til næste episode. Jeg gør i hvert fald, jeg ser meget frem til at spille den, og jeg ser meget frem til, at I alle sammen skal se den derude. Så ja, for nu mine damer her, er der gerne at sige en spil som altid. Tusind mange gerne tak, fordi alle ser med alle sammen. Hvis I nød videoen her, så glæder jeg selvfølgelig lige at gå ned og smide et like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.